Klar. Og så er det gået ved siden af Ej, Alexander. Hvor begynder A med? Okay, 25 på den her. Ja, seriøst. Hvor har du? Jeg har taget for ondt, ja. Det skal lige ned under jakken. Ej, den lugter. Hvor er det ikke godt, det der med... Kan du se ud gennem Kan du se noget overhovedet? Ej, hvor sejt. Kan du klappe mere op, Alex? Ja, kan du ikke... Ej, hvor er det fedt, det der. Hvor er det cool. Vi må tage din taske af, Skal fordi det de taske, kender så kan I se, det er dig. Så siger vi alle sammen stille. Sådan. Det er sådan en særlig voldtægtsforbryder, der kommer. Og vi skal gemme os hernede. Du skal bare tage din, Alex, du skal tage din arm gennem blusen, så bare sådan stikke ud gennem maven. Og så bare råb. Nice. Kommer jeg lidt hjerteslutning ekstra gang her. Bedste køb herovre. Hvad? Det fandt sådan en